na pijacu sa stikovima. Dagon, brate, Dagon. Dagon. Dagon, treba. Tamo ti imaš 5.000 godina. No, samo polako sad svi živi pred desultima, prevedemo u kraju. Samo to. Sačekajte da to je vas ponosa. Så overvejer jeg mig til. Ej, hvis det godt, jeg skal blive sådan der. Vi har virkelig nok. Ja, det er en virkelig. Vi mangler så mange år. Vi er alle sammen virkelig gode. Ja, det er det. Ja, det er det. Altså Jason, han er, jeg tror Jason er problemer, man kan have så er vi alle sammen sådan noget famous og oplytter og sådan noget. Ja, ja, oplytter og alt det der. Altså, og sådan Aj, bare der lige. Majka, kurva, bre! Ma jebi! Ja nisam bacio na BKB ništa. Mićo, ja tebe nisam ne vidio, imao sam neko. svi ste imali, ali elpakker. Niklas på hovedet. Godt for hurtigt for. Der er kun en få, der gør det. Så er de alle sammen sådan. Vi har virkelig meget på tæt. Mangler bare en kaptajn. Og nu hvor jeg har vist på 2 minutter, er en af dem, der er over skal spille. Stop. Men virkelig, jeg glæder mig allerede til, at det kommer. Jeg kan også komme i gang i december, så... Ja, men vi har masser af tid jo. Jeg er 21, jeg er langt fra stolt. Bare roligt. De er rigtig gode venner.